som hos dig står, til din ægte hustru. Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke hende, som en ægtemand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden eller ad. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Annie Helsen, vil du have Kenneth Strome Nielsen, som hos dig står, til din ægtemand. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke hende, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller jer. Så giv hinanden hånd på. Og eftersom vi forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægte folk, både for Gud og for mennesker. Lad os alle bede. Almægtige Gud, du som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignede dem. Nu beder vi dig, velsign denne brud og brudgom, lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Og hør os, når vi beder i Jesu navn. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer.